Hey så alle sammen, det er Rainbow PvP her, og i dag der skal vi spille noget Swish PvP, og ja, hvor er du henne? Er du overhovedet derinde? PvP, der var du. Og vi skal spille noget Team PvP, og vi har lige spillet en masse games. Jeg troede faktisk jeg optog, men jeg har glemt helt at åbne OBS for. Så ja, men vi har ikke tabt den eneste gang her. Som I kan se, han er lige kommet lidt på serveren, så hans status er 0. LOL, det er Tabte. vildt. At de kan se mig igennem væggen. Hacker de? Det er fandme hack. Shit. Vi fik dem stadigvæk. Ja, men det var hack, det bliver jeg nødt til at se på videoen. Han så bare, hvornår jeg kunne komme. Jeg ved godt, jeg ikke havde shift nede, men det der, det var tydeligt at se. Bare pas på. Jeg kommer nemlig fra den anden side af. Flint and Steel hacker. Døde du? Nej. Jeg døde faktisk ikke. Hvorfor dræber vi bare alle, eller er vi bare gode? Jeg tror faktisk bare, vi er gode team. Fuck. Nej, jeg er fucking ikke dum. Du står med en flint og en steel i hånden, så fuck, hvordan kunne jeg gå ind i den der? Det var fandme noobie af mig. Døde du? Nej. Fuck, det ligner en... Shit! Nej! Du skudte mig med bue, dit svin! Undskyld. Det var ikke sødt. Jeg prøvede bare at se, om jeg kunne ramme ham. Men jeg skal nok få ham søs. Lol. Hvad er der, hackeren? Jeg fik ham. Meget godt. Okay, vi gør det sammen igen. Igen. Hvor er du henne? P-killer. Sådan. Godt. Skal vi lige... Nej, okay. Hvad var det der hjerter? Ingen underlig grund, ja. Nå. Så der er den her side, okay. Der er den her side, hvor han kommer fra. Okay, jeg ved, han vil bruge... Nej, det vil han... Hack! Hack! Det bliver nødt til at se på optagelsen. Heldigvis optager nu, så det gør ikke noget. Team has round the round. Fuck ja. God ting, hva'? Godt, jeg skal lige... hvad det nu det hedder? Okay, du tager bare ham her. Tager ham her. Please. Giv mig det. Ja, jeg ramte lige sidste gang. En anden underlig grund synes jeg klikker hurtigere, når jeg blokhitter. Det er lidt underligt, synes du ikke? Mange andre klikker langsommere, men det kommer jo også an på, hvilken mus man har. Jeg er sådan det der mus, som så er fucking god til at klikke med. Altså fra Logitech. Men det er ikke nogen makromus. Okay, hvor er du henne? Picker? Sådan. Du virker, der er en anden, der prøver at spørge mig hele tiden. Om hvad? Om jeg skal være sammen med ham, eller et eller andet. Okay, er du klar? Så giver vi den bare gas as fuck. Fuck, det der, det er hack as fuck, man. Det er hack, og det er nogle gange hack. Ja, kun 2 liv tilbage, han hacker. Hvad er der? Bøf, han dræbte mig. Det skal du ikke være ked af, han hacker bare. Det er ikke noget, der er galt med dig, det er noget, der er galt med dem. Shit, jeg er nede på et halvt liv. Hacks! Så bliver jeg nødt til at se det på videoen. LOL! Det her. Er det ikke de eneste, vi har? Det der, det er jo sindssyge hackers på teamen da. 2 hackers mod 2 normale hvordan kan man få de der hacker hits, mand? Det burde man ikke engang at kunne få. Der er bare hack over det hele. LOL.
Okay, jeg vil lige se, hvor meget liv han har. Han har... han har... Okay, du har meget mere liv end ham. Jeg tror, det bliver det eneste win, vi får mod de her hackers. Eller måske laver han bare lige hack om til ultra hack. Død. Det ligner så meget fly hack for dig, men må nok bare mig. Han døde for damage. GG. Hallo, jeg synes, hvis man kan flyhacker inden, så vil jeg overhovedet ikke gøre det, hvis jeg havde hack på. Fuck! Jeg får ingen hitspawn, det er hack! Jeg er død. Ja, de hackers, ikke? Det er det eneste ekstreme hackers. Hvor langt stod de lige væk fra mig? Ja! De har aimbot og alt muligt. Hallo, men hallo, det er de eneste ekstreme hackers, vi har mødt indtil videre, ikke? Accepter mig lige. Hallo. Sådan der, godt. Ej, please sig ikke, det er det samme. Okay, vi er done. Det er det samme. Er det? Okay, skal vi ikke bare sige... Vi går også OP as fuck. Og så, ja. Wow, alle går imod mig nu. GG fik ham. Vi fik dem. Vi fik begge 2 kills på samme tid. Hallo, der er en, der bare skal gå til angreb med det samme. Ja. Og så, og nu har vi kun 1 tilbage. Okay, den vinder vi. Var det ikke lige lidt speedhack, som altså? Jo, det der. Jeg bowshotter ham lige. Hallo, det der. De hacker, de har notus eller sådan noget. Tak for boost, men det skadede sådan en hel del, det der. Godt! Ja, jeg fik ham! Fik ham med 2 liv tilbage. Okay, den kan du godt klare. Er det dig, der løber? Nej. Godt. Hvordan? Wow, det var bare jump boost tag eller sådan noget. Fuck, han er... Eller... Jeg har ikke flere arrows tilbage. Shit. Wow. Okay, jeg glæder mig til at se. Jeg fik ham. GG. Der blev smidt i gyldeæbner. Vi gør det samme igen. PvP gør du så den eneste, der var tilbage. Vi vandt over hackers. Jeg har kun vandt over en hacker før. Det var mega tydeligt. Wow. Hallo, er vi det bedste team, du har været herinde med mig? Jo. Hvad sker der? Jeg har set mange af dem. Dem har jeg set inde på fucking Ever. Der gik noget igen, mand. Nå. Hvem har du ellers været team med? Ja, de er fra Ever PvP. Det var en, der hed René eller sådan noget. Fuck, vi var bare det bedste teammate. Jeg vandt med et halvt liv over ham. Hallo, er vi ikke det bedste nu? Jo, jeg tror, vi er en af Danmarks bedste teams, hvis man kan sige det sådan, inde på MC Swish. Det vil jeg i hvert fald mene. Efter min mening. Wummy kriger hacker. Okay, hvem er vi mere imod? Kan du se det? Nej, den person er nok død. Okay, nu skal jeg bare lige finde ud af, hvor filen er du. Godt. 2-0. Skal vi se, hvem der mere er. Og jeg vil mene, at ham der Wummy-kriger, han er dansker. Hvem er den anden? De er begge 2 danskere, ja. Woo! Hacks! Nice hacks! Ja, jeg fik et halvt liv tilbage. Det var en pige, faktisk. Vil jeg mene. Nå. Okay, GG. Vi kun tabte det en gang mod ultra hackers, hvis man kan sige det sådan. Nå,
nej, vi er imod det samme igen. Nå, er du klar til at fucking own dem? Det er jeg nemlig. Min musemod, mand. Sådan der. Min musemod, det er dum. Den er faktisk meget god, mand. Slå bare i de der hacks der, Dara. Det må man nok sige. Okay. Synes virkelig, at det der, det ligner ultra hack, men man kan jo aldrig... Nej, dem. Altså i hvert fald Dara. Det kan godt være, at du ikke synes det, men jeg får bare ingen hits på hende. Så der ham. Det kan jeg i hvert fald ikke se. Der var nogen, der pustede mig op i den der, ligesom et vand. Det der vandtårn eller sådan noget. Ja. Og så brugte de ikke kunne nå mig. Så fik jeg bare hits på dem, og de fik ikke nogen hits på mig. Fuck det der, det er fandme... Det er sådan lidt sådan noget. Wow, hacks! Again. Sådan du. Så redder man ikke, vi kommer mod dem igen. Hvis vi kommer mod dem igen... Okay, det tror jeg ikke, vi gør, men... Hvorfor er der så mange, der gerne vil være... Det er fordi, de ser din stats. At du er så god. Du er sådan næsten 100% på at vinde hver gang. Hvis du havde tabt mod de samme igen. Ja, okay, det... Og der står, jeg kan godt lide, der står bare EZ hver gang man rammer nogen. Eller, ja. Yeah. Fuck! Det der var dong, og så er det begge døde. Hallo, det er på grund af, jeg har noget med min mus, så jeg har indstillet den, så den kan køre mega hurtigt, hvis jeg er i gang med at PP mod en. Og så når jeg først har dræbt den, så kan jeg køre mega hurtigt, så jeg kommer over til den anden hurtigt. Og jeg mener seriøst, det er ikke hack. Men er det ikke jetterklik, du har slået til din mus? Wow, hacked! Det blev noget til at se på optagelsen. Jeg laggede, plus han hackede. Det der, det rimer. Det er fucking nice. Ej. Men er du gal? Det er hack. Vi vinder over nogle hackers, ja, klart. Ellers så er det i hvert fald meget lignende hack, det der. Det bliver nødt til at vide. Okay, personen har kun et liv tilbage. Ja. Okay, please, vi kan komme mod nogle andre nu. Hallo, hvordan er det, man får et mod? Det er svært at forklare. Godt, accepter mig. Jeg har gjort det. Hallo, kommer du på Skype i morgen? Ja. Godt. Så kan vi bare lige... Men jeg skal til fodboldkamp i morgen, så jeg klokken 1 eller sådan noget. Jamen okay, hvor lang tid tager det egentlig? En time eller sådan noget. Godt. Så kan vi bare nå at game helt vildt alligevel. Det kan jo næsten være, at vi skal lave en hel serie spiller med det PvP-kæder. Hvor vi bare gamer helt vildt meget på Switcher. Tydeligt. Jeg griner. Ved du hvorfor jeg griner? Det er fordi det er så tydeligt. Lol, jeg stod bare stille. Og jeg slog bare med min mus. Jeg stod bare stille. Jeg stod bare og kiggede på hende. Så kommer hun efter mig, eller en han. Og så kommer han eller hun efter mig. Og så jeg står bare stille og kigger på hende. Lige på skinnet. Nu burde jeg ikke. Godt, nu lægger jeg ikke så meget mere. Det var dejligt. Det er helt flydende nu. Plus min tingeling er ret høj. Så yes. Mille hacks. Nej, min mille hacks. Hvad? Ja? Hold nu hånd. Nej. Jeg vil lige tjekke min sensitivity. LOL! Jeg har ikke engang set, de kom. Det var lige foran mig. Du klarer dig, ikke? Yep, jeg fik det. Godt, sensitivity, det er fint nok nu. Plus min mus er ret hurtig, men ja. Vi fik at acceptere.
Sådan der, godt. Og jeg kan sige dit navn faktisk. Nå. Læk. Hvorfor er vi egentlig ikke inde? Det burde vi jo være for længst, men okay. Jeg vil egentlig se, hvilken række. Fuck, det tager nok meget langt. Nej, det gør jeg så ikke engang. Lad. Mikkel 3, fuck! Nej, det er en YouTuber. Ja. De har jo 900 subscribers og alt muligt. Ja. Og jeg vinder stort over ham. Er du død? Okay, han har kun 2 liv. Okay, one hit. Is it? Okay. Jeg prøver lige. Aimbot, slap dig over af, Mikkel. 3. Wow, flygter han nu fra mig? Hvad fanden skete der lige for ham? Bowspam. That bowspam though. What? Hvorfor skadede jeg ham ikke? Godt fik ham. Hvorfor? Der er en anden underlig grund. Jeg skadede ham åbenbart ikke. Det var dig, der skød mig der. Jeg får Mikkel 3, GG. Fik ham. Og så de døde. Vi vandt igen. Der er nok mange, der tror... Lol, der er så mange, der spørger mig lige nu. Hallo, seriøst. Det er dine stats. Ja, men jeg accepter kun dig. Nu er der også en, der spørger mig. Det er fordi, jeg har vundet så mange gange. Jeg har vundet 32 gange nu. Hvor mange har jeg vundet? 18. 18? Ja. Og jeg er ny. Altså, du skal lige tænke på, at du ikke engang spillet derinde i en time. Kun sådan cirka 40 minutter eller sådan noget. Og du... vi er imod det samme. Nej, jeg ved ikke. Hej, Marius. GG. Marius. Det der, det er hacks. Okay. Godt det. Fix aimbot. Hej Marius. Det lyder bare som om vi siger hej Marius. Og der er en fra min klasse, der hedder fucking Marius. Så sådan lidt, what the fuck? Okay, jeg tror lige, at han dræbte der. What? That bowspam though. Han er jo næsten fuld liv, ham der. Okay, nu prøv. Wow. Der gik han bare lige tilbage og ind i den. Det så ud som om for mig, men... Fik han der? Okay, godt, det gjorde han ikke. Lol, der er en, der stadig brænder. Lol. Hvad? Nej. Ja. Hvad skal du? Skal du til at lukke? 10 minutter. Fuck. Lol, okay. Jeg troede fandme lige, at han ikke døde. Fordi det stod også, at han havde 0 liv. Vi kan sådan cirka nå at tage 2 games mere. Her. Så det der, det gik ikke ret langsomt. Det gik ret stærkt. Og du skal lukke klokken 10, eller hvad? GG. Sådan, GG. Prøv lige at høre, hvor meget jeg kan spam-klikke min mus. Wow, hvad skete der lige for min... Sådan, GG. Han er fuld liv, vil jeg mene. Nej, han er fucking... Liv plus hack. Wow! Hvordan kan... Var det dig? Hvad? Jeg vil mene, det var dig, der dræbte mig der. Eller i hvert fald ramte mig. Okay. Hold nu kæft.
Okay, jeg kigger lige, hvor meget liv han har egentlig. Det kan egentlig være en god. Kan du egentlig godt se mig svæve rundt? Nej. Nå, okay. Han har... Okay. Det er sådan lidt svært at se, fordi det er hele tiden... Wow. Det har du ikke sådan cirka fuld liv? Jo, du har så fuld liv. Jeg har han ikke, men han er nok næsten fuld liv nu. Come on, come on, come on. Kan du få ham nu? Rammer du ham overhovedet? Ja, det gør det. Lige bare du holdt... F5 challenge. Woohoo. Ej, okay. Det er fucking lort der. F5 til. Ej. Hallo, lad mig dræbe den anden. Nu er sådan op. Okay, vi kan godt nå til 2-3 games mere. Jeg vil lige se, hvor lang tid jeg har optaget egentlig. Vi har optaget 21 minutter og 21 sekunder. Wow, nu har jeg creeper head. Eller creeper hoved. Det er jeg ikke mere om bare. Bum. Nej. Nå, okay. Okay, godt. Nu er du Jack and Lantern. Det er det, jeg bedst kan finde rundt i, når vi er Jack og Lantern. Ved du, hvorfor det er Jack og Lantern og ikke Pumpkin? Det er fordi, at så ser man jo så mærkeligt. Det er fucking irriterende. Okay, du fik ham. Kan du godt høre min mus? Ja. Kan du høre min? Ja, jeg kan godt høre den bare. Fuck, jeg får egentlig... jeg sveder helt det klik. Okay, så nu må... Au! Var det force? Fuck dig. Du slog mig, mand. Hallo. Jeg prøvede kun at skubbe det ned. Vi havde allerede fået den. Okay, jeg dræber... Nej! Jeg er sikker på, at han begår selvmord. Ja, det gør han. Lad nu være med at begå fucking... Selvmord bedre. GG. Vi gør det igen. Annie. P-killer. Gør det ikke. LOL. Man kan bare se, de kom igen. LOL, jeg... Nå. Fuck, vi ikke. Hacks, men okay. Nice hacks. LOL! Ja, de hacker, ikke? Ja. Okay, du tager højre side, jeg tager venstre side, okay? Okay, han kommer herover. Det gør den anden fucking også. Er du fucking... Hjælp mig dog! Fuck, hvad sker der lige? Skulle det virkelig ligge ud over mig? Det var den første, med den anden... Okay. Du fik ham. Go. 1-1. Godt. Jeg løber bare ind på midt, okay? Så er jeg ligeglad med, om de fucking er alle mod mig. Nu bruger jeg bare min hacker skills. Helt ærligt. Skulle jeg virkelig fejre... Han hacker! Okay, nu bruger vi mine OP skills. Okay, ved... Bullet Gaming! Hvem... Ej, så mødte jeg lige en af mine venner. Dør du? Nej. Vi kan godt nå til lidt flere games. Sådan. Hvor du det der. Træk. Accept eller sådan. Vi må det samme. Skal vi? Ja, vi skal vel vinde. Skal vi ikke? Jo.
Jeg kan lide, det eneste svar, du kommer med, er bare, jo. Lol, jeg har kun 1 liv, og jeg brændte ham. Du tabte, ikke? Nej, jeg havde kun halvt liv tilbage. Okay, nu bruger jeg min seriøse OP-skid, fordi der før der... Wow! Jeg kan ikke bruge min OP-skid, når de fucking hacker. Fucking hacker. Wow! Du dræbte på et slag begge to. Nej, du tog en bagfra, gjorde du ikke? Jo. Okay, ja. Nu fucking håber jeg, at de... nu løber de ned. What the fuck? Fuck, det er røv. Okay, tag ham her. Ja. Fik hits på ham. Hej Marius, kom så. Hej Marius, kan du ikke? Han kan ikke. Han overlever ikke. Boom. Okay, jeg tager ham her. Så tager jeg ham der, hej Marius, der hvis du ikke allerede har dræbt ham. Okay, han har kun 2 liv tilbage. Han er one hit. Sådan. Han døde. Han er omringet. Skynd dig. Nej, det er han ikke. Men nej. Jeg tager ham herfra. Okay, jeg kan gå helt derhen. Han gik op der! What the heck? Jeg fik hits på ham. Et bowhit. Nice. Fik et til. Ej, man missede. Hvis man ikke rammer med et bowhit, så er man så tæt på. Tam! Okay, tag ham. Prøv. Fik et hit på ham. Med svær. Okay. Okay, jeg bliver heroppe. Nå, okay. Nice nok. Vi tager et game mere, der er 1 minut. Okay, vi skynder os. Godt. Lol, hvad det her for? Kan du ikke godt huske det game her? Nå ja. Har vi spillet 1 gang før? Kun 1. Hack! Jeg fik en, du fik en. Nice. Fucking meget high five. Sorry. Du skal sgu da ikke slå med dit fucking svær, mand. Det er ikke ret sødt. Døde så næsten af, faktisk. Ej. Døde. What the fuck? Må jeg ikke snart dræbe nogen? Sådan lidt irriterende, du kun tager dem. Men jeg får også bare flere wins, men det gør du også. Men... Hvad? What the fuck? Et game til Pipika. Det tror jeg ikke ret lang tid. Klar, så skynder vi os bare. Der kom fucking Halloween ting, det er helt fucking glemt. Fik et bowhit. Fuck, jeg kom til at skyde på dig, hedder det, ikke efter dig. Godt, GG. Hvorfor er der creeper-hoveder altså, som fyrværkeri? Det ved jeg ikke. Han fik næsten et bowhit. Der fik... Jeg hoppede sgu da. Nu bukker mit Minecraft i fucking igen. GG. Du dræbte du mig ikke der? Nej. Du laver disco i mit mod lige nu. Gør jeg? Ja, du snor sådan rundt. Og din kap, den flyver bare over i luften. Er det sådan lidt, hvor man kan se, hvor mange liv han har? Nej, det er et animation mod.
Det hedder ikke animated player. Det er derfor, der er så mange bugs i. Nej! Fuck! Jeg kom til at dræbe dig. Det var fandme ikke godt. Jeg er ved at dø. Okay, han er fandme også ved at dø. Fuck, jeg dør. Okay, sorry, jeg dræbte dig. Det var ikke meningen, jeg troede, du var en anden. Nej, det skulle I fucking igen, mand. Nu er det dem, der er færdige, og vi skal have den her sidste runde. Ja, så har jeg sådan set taget 4. Slap dig af. Okay, jeg tager ham der. GG, fik ham. Godt. Sådan, GG. Jeg fik begge to. Nej. Så fik vi den anden sammen. Ja. Nå. Men den anden, den fik jeg. I hvert fald. Og fik du ham allerede? Altså, fuck. Den her, den tager jeg bare, okay. GG. Nej, det var ikke ham. Nej, shit. Seriøst er det her. Hvem var det lige, du dræbte der? Kan du huske, man? Fuck, jeg havde bow spam, som han lige laver der. Det ender med at dø af alt det bow. Jeg havde halvt eller et hjerte tilbage. Ham. Ja, dræbte ham. Nej. Husk den anden. Det kan jeg ikke huske. What? Okay, please sig du ikke dør. Okay. Fuck, det er rimelig meget hack, det er. Fuck! Jamen, det er fordi, de hackede lige før. Ham der... Jeg fløj bare op i luftbånd, og han bare spammede mig på Ja, det gjorde han altså også ved mig. Der fik du ham. Der er nok mange, der tror, hacker. Han døde for damage. GG. Okay, bum. Nå, men jeg skal lukke. Ej, nu? Kan vi ikke lige tage et game mere? Nej, jeg skal lukke. Ses.